varme hjertet lidt. Varme det sådan i hånden. Ja, du er dygtig. Så bamsen den ikke fryser og bliver forkælet. Kan vi også gerne lidt her på hovedet, så den ikke fryser i ørerne? Hvor er du god, Kiki. Ej, nede med fødderne her også. Kan du nå dine fødder? Der er Kiki, hun heller ikke fryser i tæerne. Hvor er du god. Så kan du også prøve at lægge hjertet op på næsen, og hver gang det er varmt. Er det varmt nu? Prøv at tage det op til næsen. Kom her. Mit det er helt varmt, er det ikke også det? Ja. Kiki, kan du prøve at puste det på hjertet også sådan her? Kan du puste det? Pust på det. Ja. Og så kan du også lægge hjertet her i hånden. Så tag den anden hånd her og banke 3 gange over på hjertet, så det kan slå. Er du klar? 1 og 2 og 3. Så er det kun der liv i det. Hvad skal hun være god til, Kiki? Skal hun være god at sove med? Skal vi så ikke lige gøre sådan her til hjertet? Det er så. Stille. Så siger bare. Og så skal hun heller ikke stjæle dit slik, vel? Nej, for hjertet skal have et kæmpe kæmpe. Kan du give hjertet og putte det her ned i? Hvis jeg er det. Og så ned i hjertet, så bliver det helt levende. Den i. Ja, det er godt. Ej, hvor er du bare en sej bamse, vi kan kigge, men kan da godt se, at du har prøvet det her før. Så skulle vi jo også have det her store hjerte i, så det kommer til at banke. Vil du ikke hjælpe mig med at få hjertet til at slå? Ej, det må Så skal du lige banke 3 gange om på hjertet sådan her. 1, 2, 3. Kan du prøve det? 1, 2, 3. Hvor er du god. Kan du prøve at mærke, det banker nu? Prøv at mærke på det. Banker det? Hvad? Ja. Kiki, vil du prøve at hjælpe mig med at putte det her hjerte ind i os? Lone, kan du fortælle, hvordan man laver en bamse i Bilderberg? Man puster den op, og så skal man have et hjerte ind i den. Der kommer i bamsen. Luft. Var det bamsepopcorn? Ja, bamsepop. Ja. Og hvad putter man i, når man har puttet det i? Et hjerte. Kan du vise mig et hjerte? Ja. Hvor er det fint. Og hvad gør man så med hjertet, inden det kommer i? Kan du huske det, Luna? Hvad gør man med hjertet?